Du er jo revybasher. Hvad er det helt præcist, revybasher han laver? Er I fra revyen? Nej, vi er bare uskyldige i 4. års. Okay. Men hvad er det helt præcist, du laver? Jamen, det jeg kan finde på, ikke? Det er, jeg ligger på lur ude i kulissen. Og hvis der så kommer sådan en lille arrogant revyspasser forbi, der selv synes, han er så pisse sjov, så jumper jeg ham. Jumper ham? Ja, man, jeg smadrer ham, ikke? Og hvad sker der så, når du har smadret ham? Så knæpper jeg ham. Knæpper ham, siger du? Ja, med hans selvfede manuskript. Han kan se, hvor fucking ligegyldigt alt det smarte lort det er, mand.